Hej og velkommen til den her video. Det er en lidt speciel video i dag, fordi i dag der vil jeg spise en chili. Det er sådan nogle her. Det hedder habanero. Sådan. Det er nemlig så, jeg kan se, at de er meget stærke. Jeg får sige, at den chili der, den er lige her. Så de er rigtig stærke. Benjamin Jønsson, han har engang spist en, og han reagerer sådan her. Det bliver spændende nu at se, hvordan jeg vil reagere. Så vi går nu i gang med det. Så vi åbner den nu. Vi åbner den lige her. Hov. En af dem er rådne. Vi fjerner lige på rådne. Vi fjerner lige de andre. Og fjerner sådan rådne. Og se. Ja, den er rød. Ja, den er rødt ved den. Og det vil jeg støtte. Så, undskyld. Undskyld lige det der, mit kamerastativ, det væltede desværre. Men det jeg vil have vist her, det er, at jeg har en brækspand, hvis jeg nu skal brække mig. Så. Men vi går nu i gang, og så går i gang med at spise den her habanero her. Nej, det tager vi ikke. Vi tager en anden en. Hvis I lige smager på noget i det tempo, så skal I opdatere, I skal I skal lave nogle ting, som er fede. Ja. Så lidt. Habanero er på 300.000 Scoville. Hold da mig. Og det man anbefaler til denne ret. Det er jo så fuldstændig overladet. Dernede skal jeg se og herovre falder sådan en baggrund. Men altså ikke bare 100, men måske endda tusinder og år tilbage. Altså man kan sagtens forestille sig, at de gamle romere har til helt sikkert spist tomat og brødsuppe. Så det er lige nogle lille maskiner i nutid i dag. Lige nu vil vi lave Papa al Pomodoro, men det er faktisk også en af Justin Timberlake. Vi har set farven på den her. Den er pæn, og den er bio, og hele noget sådan lidt højt. Den er sådan peppery. Det er en gammel. Heroppe har vi olivenolie og 4 fede hvidløg. Så vi rister 4 hele fede hvidløg lidt i olivenolie og kommer lidt peperoncini i eftersmag. Pas på, det skal være ret hissig, men jeg har stadig en dejlig brugt med relativt. Og indtil videre, så kan man være sikker. Så og hvad siger du til en dåse tomater? Det er også, hvad du har lavet. Den får også lidt skvise det der. Altså til sådan der. Papa al Pomodoro. Suppen skal nu simre i god kvalitet, så smagen kan samles. Vi er klar til den, hvor man ikke har ikke. Vi blender suppen til den får mere jævn konsistens og tilsætter så frisk basilikum. Er du klar? Ja. Og tørt brød. Mere? Ja. Så jeg tror, vi skal have godt for mere brød.
Den chili var voldsomt stærk. Min mund, det brænder stadig. Lige noget væk. Jeg var lige ned for at tage en is. Og nu er det endelig holdt op. De chilier var enormt stærke. De er jo på 300.000 skovvæld. Det var alt for den her video. Vi ses igen næste gang. Hej.